taking his gas. Velkommen til en ny episode af Koks Landbrugsforvaltning. I dag er det fredag den 21. april, og som det ser ud lige nu, så bliver det den sidste solskinsdag i den nærmeste fremtid. Så der skal plåves en masse mere i dag. Jeg har været ude og plåge de sidste to dage. Nu har jeg, i dag har jeg tre stykker, der er plåget halvfærdigt, som skal plåes helt færdigt. Så det betyder altid en masse forarbejde. Men det er jeg ved at blive god til. Håber jeg. Vi kører i dag i den nye Fendt 936, den med alle kromdetaljer, limited edition. Det er godt nok den nye kuhenplov. I går da jeg kørte med ploven, så ja, lige pludselig da jeg skulle sætte ploven i jorden, så var der noget knækket ned ved landhjulet. Så der kom så en helt ny ramme på. Og det er lidt mærkeligt, for det er næsten ny traktor, eller ny plov. Nu må vi se, hvad de siger til det. Jeg har i hvert fald kommet lidt på, så vi kan komme i gang igen. Vi kunne fandme ikke holde stille de gode dage. Så jeg vender tilbage, når vi er tilbage på marken. Ja, så kom jeg ud på marken. Det er et stykke på, ja, godt og vel 10 hektar. Der er så godt nok lige, jeg tror det er 2 hektar, så vi slet ikke plår i år, for det kan vi slet ikke lade sig gøre. Så ja. Jeg har plåget måske 1,5 hektar i går, så 6,5 hektar på det stykke. En lille hektar på et stykke lige bagved. Og så er der to andre stykker, som hænger sammen, der også skal plås i dag. Hvis jeg kan nå det. Ja, vi må se, hvad jeg når. De første træk helt ud i et hjørne, ned til en forhjerte, der tager jeg altid 3 eller 4 træk, som jeg står helt ned til enden, hvor det er nemmere for mig at tage forhjerten bagefter. Men jeg har simpelthen bare været nødt til at prøve alt, fløjt jeg kunne, og så
har simpelthen bare adressen blæk. Der er ikke andet for, vi skal bare videre nu. Der er blevet meldt regn på til de næste, 5-6 dage. Så det er kun lige i dag, det bliver godt at køre nogle foreløb. Faktisk er lidt værre, og hvor det vil være bedre at plante os nu, så bliver det lagt på de bedre dele af marken, hvor vi altid kan køre, og ja, det må man bare finde sig i, det er gerne for. Sådan er der at være økolog, hvor man tager, hvad man kan få af jorden.
vi kommet til den bedste del af marken, Torvejæren. Og i år, der skal vi plåre fra marken og så ud mod hegnet. Det skifter man hver år. I hvert fald det er det, man burde gøre.
og vi står med den. Der går åen dernede, jeg mener det nørre, og man skal altid som minimum holde 3 meters afstand til, men jeg tror, at den skrumming, den er 3 meter, så det er bare så langt ud, jeg kan. Nu kommer vi til den sidste forøjer på den her mark. Og jeg synes, det har lavet rimeligt forarbejde, så det burde gå rimelig nemt.